Hej. Skal du med til Italien, så gør vi det igen. Vi tager til Italien sammen med dig, sammen med vores team, for at opleve J Academy og hele universet omkring Champagne. Vi har igen i år præbooket 20 billetter, således vi har mulighed for at lave nogle early birdie tilbud til dig og din salon. Det betyder, at du kan komme med på den her fantastiske tur til en helt ekstraordinær pris. Ja, faktisk, hvis du påtænker et farveskifte til vores helt fantastiske farver, ja, så vil vi faktisk gerne tilbyde dig turen gratis. Du hører det rigtigt. Gratis. Turen den er all inclusive fra vi lander på vores hotel den 10. maj og til vi forlader J Academy igen. Så skal du med på årets tur til Italien og J Academy, så tøv endelig ikke med at tage fat i os. Og skal du have fat i en af de her early birdie billetter, jamen så tag fat i os. Du kan læse meget mere om turen via linket her i opslaget, hvor også Marco, vores internationale art director, fortæller lidt om J Academy. Han fortæller lidt om dagene i Italien. Vi glæder os til at høre fra dig og din salon, og vi glæder os til at vise Champagne frem fra vores allerbedste side.